Det sidste NP fuldstændige problem, jeg vil betragte, det er subset sum. Og subset sum, det er et problem med givet en multimængde naturligt tal og en eller anden grænse k, er der så en del multimængde af tallene, som summerer op til k. Så det her, det svarer til sproget. Alle de beskrivelser er s, en grænse k, hvor at det gælder, at s er en multimængde af naturlige tal. Og der findes en delmængde, s mærke af s, således at hvis jeg nu tager summen af alle de x, som ligger i s mærke, så giver det præcis k. Og subset sum er jo, som jeg antydede for et øjeblik siden, en p fuldstændigt. Det er endnu et medlem af klubben. Og beviset for det, det har igen to dele. Den ene, det er, at jeg skal vise et subset sum af NP. Og det andet, det er, at jeg skal finde mig et gammelt NP fuldstændigt problem at reducere til subset sum polynomielt. Og det jeg gør, det er, uopfindsom som jeg er, så tager jeg 3-sats og polynomielt reducerer det til subset sum. Og allerførst, den der, den har vi faktisk vist i en tidligere kursusgang, så den behøver jeg ikke at gøre mere ved i dag. Den anden, den der, den er lidt mere snedig. Det jeg skal gøre, det er, at jeg giver en formel phi på 3CNF, jamen så skal jeg lave en multimængde S og en grænse K, således at phi er opfyldelig, hvis og kun hvis det gælder, at der findes en S-mærke, som er en delmængde af S, sådan at hvis jeg summer de x'er, som ligger i S-mærke, så bliver der sum. Så hvordan gør du det? Det er på en gang snedigt og lige til. Lad os sige, at der er L variabler i vores formel phi, og der skal være, og der er k klausuler i phi. Jamen så lader vi k være et L plus K cifret tal. Først kommer der nogle etter, og så kommer der nogle treer. Det er et ganske almindeligt tal skrevet i titalsystemet. De første L cifre, det er etter, og de sidste K cifre i det her ret store tal, det er tretaller. Og det jeg så gør nu, det er, at jeg laver min S. Og S, den er defineret ud fra, at den skal opfylde nogle bestemte betingelser. Cifrene i tallene i S angiver noget om, hvordan formlen ser ud. Lad os lige prøve at tegne et skema. Sådan der. Nu har jeg fået tegnet et skema. Og skemaet, det viser, hvordan de tal, der skal være i S, skal se ud. De tal, som er i S, det er først og fremmest nogle tal, som svarer til sandhedsværdierne af mine variabler. Og der skal være et sådant par, et y og et z, for hver eneste variabel. Så der skal være et y1, et z1, et y2, et z2, helt op til et yl, zl.
Og så skal der være sådan nogle yderligere polstringstal. G1, H1. Og op til GK, HK. Og ideen den er så, at jeg har i mit skema en søjle, en kolonne, for hver variabel, og en kolonne for hver klausul. Og som sagt, så skal min sum af udvalgte tal fra S, altså udvalgte rækker fra S, den skal være 1, 1, 1, 3, 3. Sådan der. Og det jeg så gør, det er, at ja, for y'erne og z'erne, der skal der stå 1 her, og 1 her, og 0 resten af vejen hen til den her del af skemaet. For y2 og z2, der står 1 her i anden kolonne, 0 hele vejen hen. Helt ned til yl, zl, der står der 1 i den 11. kolonne, og 0, ja, der står ikke noget inden da. Og grunden til, at jeg vælger at gøre det på den her måde, det er, at jeg vil have, at min sum, den skal enten vælge, for hver variabel skal den enten vælge y eller z. Fordi hernede, så skal summen her være 1. Så det kan jeg kun få, hvis jeg enten vælger y eller vælger z. Så derfor gør jeg det. Herover i den her del af skemaet, de cifre, som står her i mine tal, de angiver, hvor den pågældende variabel forekommer. Hvis variabel 1 den forekommer i C1, så skriver jeg 1 her. Hvis variabel Z1, undskyld, hvis variabel Y1 forekommer negeret, altså hvis der står ikke variabel 1, så skriver jeg 1 også. Sådan angiver jeg for hver enkelt variabel, om den forekommer, eller om den forekommer negeret. Den kan godt forekomme. Begge dele kan forekomme. Så her der angiver jeg, om variabel forekommer i klausul. Og så angiver jeg i z-rækken, hvis den er negeret. Og på den måde her får jeg angivet, hvilke variabler, der forekommer i hvilke klausuler. Det her, det er polstringstal. Polstringstallene, dem er der 2 af. For hver klausul. Og der står begge. 1 i cifret her, og 0 resten af vejen hen. Hele vejen ned hertil, hvor der står 1 her og 1 her. Og grunden til, at der kun skal være 2 polstringstal for hver klausul, det er, ja, jeg vil gerne have, at i hver af de her søjler, klausulsøjlerne, der skal summen være 3. Og der kan jeg kun vælge 2 polstringstal i min delmængde af S. Jeg bliver nødt til at vælge et y eller et z. Og det y eller det z, jeg vælger, angiver, hvilken litteral jeg sætter til at være sand i min klausul. Og hvis min formel fi er opfyldelig, så kan jeg jo vælge en litteral, der er sand. Så kan jeg vælge enten en y eller en z. Og der står jo 1 på det her cifre i tallet. Og så vil det sammen med 2 polstringstal give cifret 3 i summen. Der kan godt være, der er flere sande litteraler i en klausul. I så fald behøver jeg kun at vælge 1 af polstringstallen. Det kan være, at alle 3 litteraler i en klausul er sande, så behøver jeg ikke at vælge nogen polstringstal for den klausul. Men i hver eneste litteral kan jeg, hvis min formel er opfyldelig, så kan jeg vælge en sand litteral, altså enten en y, hvis litteralen er ikke negeret, eller en z, hvis litteralen er negeret. Og den bidrager på den her plads med 1, cifret 1,
og så kan jeg polstre. Og det bidrager med yderligere 2 til summen her. Så hvis jeg har en fyldig form, så er det ikke så svært at se, at jeg kan vælge yr og sætter svarende til de sande litteraler. Omvendt kan vi også se, at hvis summen, jeg forlader mig faktisk, kan blive det her, så har jeg jo været nødt til at vælge yr og sætter. Og jeg kunne ikke vælge både en y og en sæt med samme indeks. Jeg kunne ikke vælge både y2 og z2, fordi summen her, den skal være 1. Jeg skal enten vælge y eller sæt. Så jeg har for hver eneste variabel har jeg enten valgt variablen selv eller den negerede. Og fordi summen her kunne blive 3, så betød det, at den pågældende litteral var sand i den tilsvarende klausul. Og det betød, at klausulen var sand. Så derfor, hvis summen kan blive den rigtige, så må formlen være opfyldelig. Så det her, det er min S, og det her, det var min K. Det eneste, jeg nu skal overbevise mig selv om her til sidst, det er, at S og K kan laves i en polynomial tid. Og det er ikke så svært igen, fordi hvert y og hvert z, jamen de kan laves i tid stor over n, hvor et n, det er længden af min formel, fordi jeg læser formlen igen fra venstre mod højre, og ser, hvilke klausuler min variabel forekommer i, og hvis der er, det kan højst være n variabler, så det her det kan højst være on i anden skridt, det tager. Og når jeg så har lavet mine y'er, jamen så mine polstringstal, de afhænger bare af antallet af klausuler. Og der kan højst være n klausuler, hvis min formel har længde n, så det her tager højst on skridt. Så alt i alt, så tager det ord ind i anden skridt og bygge min S og min K. Så den her reduktion kan laves i polynomiel tid.